Jeg har slået 21 masker op her, som er det samme som når du skal lave en strikkeprøve, så på den måde så kan du også få øvet dig lidt på vævestrik. På retsiden, der skal man have garnet foran arbejdet, det er det der hedder laf. Og så tager man en maske løst af, og så garnet foran. Så strikker man en ret, tager garnet foran, tager maske løst af, strikker en ret, tager garnet foran, og sådan fortsætter man pinden ud. Så kommer vi til vrangsiden, og der skal vi have en ny farve på. Så tager vi her og sætter garnet til. Så starter vi med en vrang. Strikker en vrangmaske. Og her der skal vi have garnet bagom arbejdet. Så vi tager bare en maske løst af og laver en vrang her. Og så kan du se, så ligger den her omme bagpå. Sørg for, at den ikke er for stram. Og så tager vi af her. Strikker en vrang. Tager af. Sådan fortsætter man pinden ud. Ja, så er vi på retsiden igen, og det er den tredje pind, og vi skal så have garnet foran. Så vi starter med at tage en maske løs af. Vi skal lige have garnet foran her. Og så strikker vi en ret, garnet foran og tager en maske løs af. En ret, garnet foran, tager en maske løs af. Ret. Sådan der. Og det fortsætter man så pinden ud. Det ser ikke rigtig ud af noget endnu, men det kommer. Så er vi på vrangsiden, og vi er ved den fjerde pind. Nu skal vi så have vores første garn, så det tager vi frem og sørg lige for at sno herude i siden, så man får en pæn kant. Vi starter med at strikke en vrang. Og her er det så garnet bag om arbejdet, så vi tager en maske løst af og strikker en vrang. Tager en maske løst af og strikker en vrang. Og sådan fortsætter man pinden ud. Sådan. Og her kan man allerede se, at der begynder at danne sig sådan et mønster her. Der er et lille V, og så ligger den hen over her. Vi skal så i gang med den femte pind. Og det er den rette side, og vi skal så have det hvide her. Så vi sørger for lige at have den her, og lige sno den lidt, så der får en pæn. Foran. Sådan. Så kommer vi til den sjette pind, og vi tager den pink. Sådan der. Starter med en vrang. Og her skal vi have garnet bag om arbejdet, så vi tager en maske løs af, en vrang, en maske løs af, og en vrang. Og det er simpelthen de 6 pinde, som udgør mønstret, som man kan se her. Og de 6 pinde, dem fortsætter man så med.